199 kilometer på denne 16. etape op til Lourdes Haute Camp med Bjerneris i gul, Sabel i grøn og Virenque i den prikkede bjergtrøje. Det er fakta for dagens etape her i Tour de France. Vi skal lige med det samme sætte på plads. 3 ryttere er i udbrud, og de 3 ryttere er Richard, Piccoli og Laurent Roux, som vi ser i midten i den gule ryg. De har i øjeblikket et forspring, hvor der er 85 km tilbage, 4 minutter og 15 sekunder. De har en overgang haft 7 minutter og 10 sekunder, men der kører altså langsomt ben på dem. Men når vi har set stigningen her til sidst, så kan man så sandelig godt forstå, at der er ryttere, der prøver at komme væk. Det er en stigning, der virkelig er kraftig. Den har godt nok kun en gennemsnitsprocent på 8, men sine steder er den helt op på 11 og 12% i små ryg, og det giver altså muligheder for afsæt for ryttere, hvor vi vil savne, vi sagde jo navnet hele tiden, Pantani, da vi kørte heroppe af. Der er 100.000 af mennesker, nogen taler om 200.000 vil være på bjerget i dag. I hvert fald er der mange af dem, vi kan jo umuligt tælle dem, men det er en festival uden lige, og der er farver, der er flag, ja, der er alt, hvad der hører til, så der er lagt op til et virkeligt drama. Kulissen er i hvert fald i orden. Det kan næsten kun blive en eksplosiv finale. Så stejl som det går op her, og vi ved fra tidligere, den ene gang, det har været kørt her før, at Haute Camp er simpelthen en forhindring, som man kun kan attackere med, hvis man altså har de bedste ben. Det vil gå i stykker. Gruppen med favoritter vil teste hinanden voldsomt, og det er her, altså nogen kan gå ned, man kan forvente både sammenbrud, og man kan også forvente gennembrud selvfølgelig. Ja, måske nogle helt uventede, men det bliver dramatisk. Ingen tvivl om det. Summerer stillingen op. De danske ryttere Riis fører. Dejligt at kunne sige det. Endnu en dag. 7. dag i træk. Hamburger er nummer 12. Han er 6.38 efter. Skibby nummer 25. Han er 22.58 efter. Rolf Sørensen nummer 32. Han er 36.47 efter. Og så skal vi blade en gang på side 2. Og der finder vi Brian Holm. Han er nummer 103. Han er 1 time, 24 minutter og 41 minutter efter. Men altså en mand, der har kørt måske sit bedste Tour de France, det mest disciplinerede og en stor hjælper for Bjerneris. Der er 135 ryttere tilbage i feltet. Mads Dupuy fra Frankrig er den sidste. Han er 2 timer, 34 minutter og 47 sekunder efter. Og her Laurent Roux. Han er først nu, men udtrykket fortæller alt om, at han sandsynligvis er sidst om lidt. Indurain pakker ind i Jimenez forrest. De hvide trøjer. Og Rus sidste tid. I dobbelt forstand, kan man sige. Men Fondres, Musso, Capuzzi, som trækker hen til foden af et bjerg. Usædvanligt. Usædvanligt, virkelig. Og så går det opad for Laurent Roux. Kommer Capuzzi igen ud til venstre. Trækkende på Lüttenberger. Og situationen kan næsten kun beskrives med et ord. Åndeløs. Det er simpelthen ren højspænding. Riis sidder lidt længere tilbage. Motorola frem. Lüttenberger i anden position. Og lige efter Banesto med Miguel Indurain. Miguel Indurain fremme ved Lüttenberger. Luc Leblanc lige bagved. Virenque inderst. Olano lige bag Virenque. Jan Ulrik, Anes, midt i, med hvid hat. Sylle er der. Og Riis uden.
Bøls eller Ulrik foran sig alene. Ja, det er LeBlanc, han har lagt sig efter. Det er interessant hjul at holde sig til i dag. Han sagde det til i går. LeBlanc er en af jokerne i det her spil. Eller bliver en af jokerne i det her spil. Ulrik kigger, han ser Riis. Fortsætter. Indurain slår lidt ud. Men ryst træet lidt mere, så kan vi se, hvem der drætter fra næste gang. Der er garanteret flere modne frugter. Overmodne. En festival i fart og fascination. Riis slår ud og kigger. Mere for at tage bestik af gruppen. Bare rolig, bare rolig. Jeg tror, det er Luc Leblanc, han skal have under opsigt der. Det var tydeligt. Og det er frækt gjort. Ja, det er jo et indtryk af en fuldstændig overblik over situationen, at lade sig glide ned i denne her situation. Virkelig nonchalant. Har formentlig bare sagt til Ulrik, fortsæt dit arbejde. Jeg skal lige ned og se, hvem der sidder der ellers. Måske vil han lave hul til Basin for eksempel. Det vil være en god idé. Og Olano. To farlige folk på enkeltstart. Men altså 8 kilometer endnu. Og Ulrik giver Riis alt, hvad han har. Ja, det må næsten være det med Luc Leblanc, han satser på. Men omvendt, hvis Luc Leblanc laver sin eksplosion, så er det nok ikke den, han skal gå med i. Den kan knække ham, det kan være for farligt, ligesom med Pantani. Jeg kører han frem igen, så let som ingenting. Det er da utroligt. Og han kører selv. Riis angriber. Riis angriber den gule trøje angreb. Direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Ja, han leger med dem. Han har været nede og kigge på, hvordan de har det. De to... Der er hul med det samme. Ja, det er tydeligt, at Basin og Olano sidder i den tunge ende. Og måske får svært ved at svare igen på de accelerationer. Endnu en acceleration. Leblanc går med. Riis træder igennem. Indurain på hjul. Defoe følger med. Virenque følger med. Leblanc følger med. Og så er der et lille hul. Olano får lukket. Der kæmpes allersidst sidder Basin. Riis kigger ned. Hvad er resultatet? Han fortsætter. Så er der et større hul ned til Basin. Det ser Riis. Hvilket overblik. Altså, det er simpelthen fantastisk at se ham den måde, han træder på roligt og kraftfuldt, og så kigger sig tilbage og ser, hvilket resultat det umiddelbart har givet. Her er resultatet. Basin i vanskeligheder. Og det er fantastisk at få smidt ham af. En vigtig begivenhed. Lad os så se, hvad Indurain har. Hvem vil noget? Virenque. Defoe. Ærgerligt. Det kan give Basin muligheden for at komme tilbage. Ja, men det er kigget ud. Det er kigget ud nu af Riis. Ja. Så kører han igen. Riis igen. Riis alene igen. Han giver det alt. Riis. Virenque følger efter ham. Så kommer Luc Leblanc med en acceleration. Det kan give et hul ned til Miguel Indurain. Utroligt godt kørt. Først kører med det tempo. Så sæt farten ned. Lege lidt med dem. Lad som om han er ved at være færdig. Og så ryk igen. Indurain i vanskeligheder. Olano i vanskeligheder. Han smider dem simpelthen ned som pære fra træ i efteråret. Olano, de to store spaniere, Indurain, sidder med Lüttenberger. Og her Riis, Leblanc, Virenque, Defoe. Nu kører Riis, og det kører for Riis.
En formidabel præstation. En understregning af en stor, stor gul trøje. De kan jo ikke engang sidde på hjul hos ham. Leblanc har vanskeligt. Kan ikke følge med nu i øjeblikket. Blændende kørs. Han kører så simpelthen op blandt de allerstørste ris. Det her, det er en præstation, der vil blive præget ind i cykelhistorien. I den danske med de allerstørste bogstaver. Det er svar på tiltale fra de sidste dages prikkerier fra Banesto-lejren, som har stillet spørgsmålstegn ved ham, han nu også var den bedste. Det er ovenikøbet sagt. Han ligger først, men er ikke bedst. Hvad viser han her? Danmark. Fjern de grønne streger. Det grønne kryds. Ries alene på vej op af Oderkamp. Her den store jæger. Miguel Indurain. Verdensmesteren Olano. Ulrik sidder hos dem vist. Og Lyttenberger var det også. Men Ries alene. Virenque, Leblanc. Dufaux. Og så er det Piopoli. Så rykker og accelererer Leblanc. Leblanc prøver at komme fri. Dufaux med ham. Virenque i større gear. Men accelerationen lykkes ikke. Helt fremme. Bjarne Ries. Igen Leblanc i acceleration. Han vil ikke give sig. Virenque står stille. Piopoli overraskende kommer op. Og også Dufaux, og her er Virenque. Ja, men det er et klart tegn på det, du sagde før, at Luc Leblanc, han har det eksplosive antrit, men han kan ikke fastholde det. Han bliver sat til at simpelthen. Piopoli kører. Virenque, Dufaux side om side. Og Leblanc i vanskeligheder. Men helt fremme, der hvor den hører hjemme, sidder den gule trøje, og den sidder på Bjarne Ries. Indurain i tredje gruppe. Hvor Jan Ulrik flot sidder med solbriller i håret. Leblanc igen kontakt med Dufaux. Virenque. Hårdt trækkende. Miguel Indurain. Det må være en ret hård en for Indurain at sluge. Just som han har sat sig forrest. 45 sekunder har Ries til Indurain-gruppen. Kongeskifte. Her er han, den nye majestæt. Ries i bjergene. Ries, rivende, flående sig selv frem over asfalten. Op mod mål her i Oderkamp. 5 kilometer. Det er som fantasi. Tænker vi tilbage bare da vi startede med at lave Tour de France. Tilbage til 90. Vi vil ryste på hovedet, hvis nogen sagde en dansker blandt de 15 første i klassementet. Ja, det vil vi. Det er helt fantastisk at se en dansker også udfolde sig på en så ren bjergetappe som den her. Den kan ikke være mere ren. Fuldstændig flat frem til en brat opstigning. Frygtet er de allerbedste. Og der sætter han den gule trøje endnu tykkere streg under, at han har fortjent at have den. Det er simpelthen meget, meget stort. Virenque, Dufaux. Kæmpende for at komme op. Her Olano, Lyttenberger og Escartin. Og Indurain væk. Indurain ryger af. Miguel Indurain, der skulle køres i triumftog ind i Pamplona i morgen, hænger her på Oderkamp og må se sin trone, sin titel
forsvinde herop, hvor Bjarne Riis har nøjagtigt 5 kilometer til mål. Han sagde forleden Riis, lad os nu se, om jeg overhovedet får brug for at have, eller tale om sekunder, når vi taler om enkeltstarten den næste sidste dag. Ja, han er jo simpelthen i færd med at sikre sig en kæmpe marken. Vi så Bassini i vanskeligheder næsten fra starten af stigningen. Og Rominger faldt fra som den allerførste, og Olano i vanskeligheder. Og der kommer to store folk i nærheden af hinanden. Det må være mærkeligt for Rominger at se Miguel Indurain alene her. Ja, det er historisk det her. Det er et fuldstændigt skifte. Hvad tænker Indurain ikke? Han går helt ned. Det er virkelig slut. Der er ikke mere kraft i den suppe. Rominger, der selv er i krise. Men det giver ham et eller andet. Prøver han at komme tilbage. Kommer lidt op i accelerationen. Lidt op i tempo, Indurain. Men hvis der er nogen, der har været i tvivl om, hvem der er mesteren i det her løb, hvem der er feltherren, så får de så sandelig svar på det i dag. Her er han, Bjarne Riis. Forfølgerne, Virenque, Luc Blanc, Dufaux, Piopoli. Og Riis, det kører bare for ham. 28 sekunder har han, altså et halvt minut til Virenque, Leblanc. Det er ikke meget på stigning som den her, men han er kørende. Og måden han gjorde det på. Kig dem ud. Næsten nonchalant lod sig falde tilbage for at se, hvordan de havde det. Angreb, så lod sig falde tilbage igen. Angreb en gang til at køre sig væk. Det var simpelthen demonstrativt. Det var det. Det var overblik. Det hele var udtrykt i de få sekunder, hvor vi så, han gjorde netop det. Kiggede de andre ud. 4 kilometer. Tog bestik af situationen. Og han fik med det samme det umiddelbare resultat, at han først og fremmest ramte Bassini og Olano. Og så resten, det er jo simpelthen bare overskud og luksus, at han også sætter bjergryttere som Leblanc og Virenque på plads. Vi ser, hvordan han igen har afstemt sin rytme fuldstændig. Så denne mærkværdigt ubesværede måde, han kørte væk fra de andre på, efter at han havde mønstret tropperne, om man så må sige, havde kigget dem ud. Rominger ved at komme op. Flot at fejde sig tilbage af den lille kraftfulde mand med det store runde tråd. Og bag ham altså Miguel Indurain. Han kommer op til Lüttenberger, Obromov, Rochard, men her er de direkte forfølgere til Riis. Virenque, Dufaux, hans holdkammerat. Og så Luc Leblanc i det gule og Piopoli. Og her er Riis. Ja, der er ikke så meget at sige til ham. Det er så fantastisk. Det er forrygende. Men vi ved, hvad det betyder samtidig at få de oplysninger. Vi ved det fra Sestriere-etappen, hvor han fik den vigtige oplysning om, at han havde 45 sekunder, og så satte sig ekstra op lige til det sidste stykke. Man tænkte at kunne brillere på 2 etaper, der er så forskellige. Sestriere i kulde, efter det frygtelige snevejr over Galibier og i Terran. Der blev det nærmest sagt, at det var en af årsagerne til, at Miguel Indurain gik ned. Lige præcis, det tænkte jeg også på for et øjeblik siden. I dag er der ingen rigtig forklaring, hverken på, altså der er i hvert fald ikke noget, man kan sige, at det er, at vejret favoriserer den ene af dem. Riis har udfoldet sig i 2 helt forskellige slags klima, faktisk. Og man husker tilbage på de 1,25 han havde, hvor Gode Fort kørte frem til ham, dæmpede ham og sagde, tag det nu roligt på den første Alpe-etappe, den første dag i bjergene overhovedet. 2 kilometer fra Riis.
Og Riis sagde, okay, det var måske også for mig. Jeg var måske for optimistisk. Jeg tror nok, det var tosset. Men her viser han jo, at ingenting er tosset for ham. Han er tosset på en meget fornuftig måde indimellem. Ja, det er han. På en fantastisk, på en dejlig måde. Sidste 2 kilometer. Riis har mere end et halvt minut nu. Og han øger. Sidste tid, 55 sekunder på Riis. Ja, vi kipper med flaget. Riis træder for os. En idrætsmand i den største udfoldelse. I den største præstation. De kan vel næppe nævnes større. Han holder det store gear. Olano Bassin er langt tilbage. Rumminger kæmper. Først her kommer de næste. Og det betyder, at vi rank, der er 3.16 efter besid. En del tid, mindst et minut til. Yderligere til Riis. Riis kan vinde løbet nu. 1 minut har Riis, lige præcis. Og han har ikke mange 100 meter ind til mål. Han gør det, som jeg kun har været i fantasiens verden for en dansker. Det er simpelthen jublende, fascinerende, stort. Det er da fra en hvilken som helst vinkel, fra cykelsportens egen vinkel. Det er simpelthen en meget, meget stor Tour de France-vinder, som også alle her omkring på tribunen jo bliver ved med at gentage. Vi har en ny stor rytter, som Jean-Marie Leblanc sagde til os. En ny stor figur for det France. Han trådte sig ind på bjerget i 1993. Fik en 5. plads der. Stor etapesejr i Albi i 94. I 95 blev han nummer 3. Nu er han på vej mod de største tinder. Her, op med trøjen, op med armene, Bjarne Riis. Han kan vinke, han har tid til at vinke ud til danskere i svinget. Munden, sammenbidt, et koncentreret stykke arbejde, en timing i absolut verdensklasse. En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også. Kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vil noget.